Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. I dag der vil jeg snakke lidt omkring det der med, hvad man helt konkret kan gøre, når man har en dårlig dag, eller når man har en dag, som der måske ikke lige kører helt, som man havde regnet med. Kender du de der dage, hvor man bare vågner om morgenen, hvor det hele går fuldstændig skævt? Altså, man kommer for sent ud af sengen, der er sjovt nok rødt lys alle de steder, hvor vi kommer over, fordi vi har travlt pudset nok. Det møde, som vi havde skyndt os ind til, det bliver aflyst i sidste øjeblik på en e-mail, hvor kunden skriver, ja, men altså, vi havde lige noget vigtigt, og vi skulle tage os til, så vi er nødt til at finde en anden dato. Og man tænker, satans også, hvorfor lige i dag? Og du ved, der er en masse ting, der sker. Det kan også godt være, at man sidder med en person og holder et møde, eller møder en anden person i en anden kontekst. Og så får man at vide, enten af personen eller andre, at du er blevet opfattet som smart i en fart, og du bare tænker, okay, jeg har bare gjort alt, hvad jeg kunne for at være likeable, sød og venlig og troværdig og smilende og udadvendt. Og jeg har gjort alt, hvad du kunne for at blive opfattet som en sød og behagelig person, men alligevel så var du sjovt nok smart i en fart. Eller der kan være rigtig mange ting, og det er jo, man kan sige, det er måske den person, der giver dig den her feedback. Det er deres kort over verden, der er meget anderledes end dit. Og der er bare nogle situationer i vores liv, hvor vi bare ikke kan styre, hvad der sker omkring ørerne på os. Og jeg oplever bare, at rigtig mange mennesker, inklusiv mig selv, meget ofte både kan blive vred, ked af det, ærgerlig over, at man bliver opfattet på en eller anden måde af nogle mennesker, eller at andre mennesker gør noget andet, end man lige havde regnet med. Og det er jo det, der er en del af det der med, når man bliver skuffet, det er, at andre mennesker gør noget andet, end man selv ville have gjort, eller hvad man selv havde regnet med, at de ville gøre. Så nogle gange så står vi bare i nogle situationer i vores liv, hvor tingene bare er skidesvære, og der er en masse ting omkring ørerne på os, vi ikke lige kan styre helt præcis. Og hvad kan man så gøre, når man står i sådan en situation? Altså, jeg har haft det rigtig meget på det sidste, hvor jeg er blevet fejlagtigt opfattet af nogle mennesker i forhold til, hvad jeg havde regnet med, eller hvad jeg virkelig nogensinde havde forestillet mig. Jeg har også oplevet, at der har været en masse kundemøder, der er blevet aflyst i sidste øjeblik, og projekter, der ikke er blevet til noget, jeg har glædet mig til, og virkelig gjort alt, hvad jeg kunne for at få. Men sådan er det bare, så det jeg plejer at gøre, det er selvfølgelig det der med at sige til mig selv, at jeg skal komme op på hesten, jeg skal være optimistisk, og jeg hele tiden skal være taknemmelig for det, jeg har, og så fokusere på alle mine styrker. Man skal virkelig være god til nogle gange at tale rigtig pænt til sig selv, fordi ellers så kan man virkelig køre sig selv ned. Og så bruger jeg et lille værktøj, som jeg bare er nødt til at bruge en gang imellem, hvor det hele bare sejler, og hvor jeg ikke kan gøre noget som helst. Og i stedet for at gå og ærger sig over det og spekulere og blive ked af det, så plejer jeg at gøre det, at jeg giver den de tre eller. Det vil altså sige, lad lortet ligge. Så hver gang jeg kommer ud fra en situation, hvor jeg ikke kan gøre noget ved det, og jeg begynder at ærge mig og irritere mig rigtig meget over det, så giver den bare de tre eller. Forestil dig, at du er ude og spille golf, og du ikke kan finde den kugle. I stedet for at gå og bruge al din tid på at finde den og ærge dig over det, så lad lortet ligge. Så det var et lille råd for mig og dig. Jeg håber, du kan bruge det. Vi ses!